Vi får hende lige med igen, min søde Tontilla Lady. Og så får vi også lige min Tontilla Chili og Laban med. Og I må endelig huske at like alle mine filmer på YouTube. Og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Med mine tre søde Tontillaer, Chili, Lady og Laban. Ja. Emil kom med noget kold. Nå, vil han have kold? Tror han, ja. Det er hotel? Gå tilbage til din klasse med det samme. Og sig til herr Gerin, ja. At det er sundt for blod og mælk at fryse. Sådan der. Bare vi bliver opdaget. Ja. Så prøver vi lige lidt mere med.